Jeg er helt mod røven. Andreas, hvad vil du sige til at blive godfar for Ida? Og hvad for noget? Altså, du er velkommen til at sige nej. Det er jo ikke alle, der er lige så large, som Christian er. Prøv, det er fandme da heller ikke noget problem at være large, når man som Christian er røven fuld af penge, mand. Hvad fanden har jeg? En toværelseslejlighed, ikke? Ingen kæreste. Nada. Far gider ikke, vel? Jo, han gider godt. Han skal bare lige vente sig til tanken om ansvaret. Ej, skide godt. Kom her, få en krammer. Nej, det bliver ikke. Jo, kom her. Jeg skal have en kæreste med til den barndåb, ikke? Hvad er det, en slags scoreskole, eller hvad? Kære kursister, jeres ophold handler om at give jer selv lov til at fordybe jer. Singler all over. Kæft, man, det er bare Grundtvig og patter og libitum. Prøv her, jeg skal bare lade være med at dumme mig sådan hjemme, mand. Jeg er færdig. Hvad fanden laver han? Jeg tror, det skal være et selvmord. Vi skulle nødt til at gøre et eller andet. Han kommer op igen. Du pisser på mig! Hvad fanden gør vi? Nu gør vi det her ordentligt. Præcis, du. Andreas, stop! Stopper det! Hvad fanden tænker du på? Super pink. Så lidt, man beder om, ikke? Så lidt. Far, nu har du ikke fucket det her op, vel? Nej. Forsager du djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen? Andreas, gør du?